AMD Timber Solution beskæftiger sig med salg, produktion og opsætning af spabade, saunaer og træpavilloner samt opførelse af mindre træhuse og træterrasser, lige fra første snit til sidste skrue. Vi tilbyder et bredt udvalg af standardprodukter og specialløsninger i forskellige størrelser, farver og funktionelle designs for enhver smag. Vores produkter er gennemtænkte og produceret af dygtige fagpersoner med træ af højeste kvalitet, og selvfølgelig altid med kundens behov i fokus. Det giver produkter i exceptionelt god kvalitet med lang holdbarhed og brugsværdi, nu og langt ind i fremtiden. Vi er en ung, pålidelig virksomhed, der lever og ånder for den gode kvalitet, den gode service og det lange kundeforhold. Vi lytter til kundens behov, rådgiver og leverer smukke produkter i en lang række størrelser, farver og stilarter. AMD Timber Solution. Vi gør vores kunders drømme til virkelighed.